Oh, hey. Hej med dig. Hvor er det fedt, du er kommet. Hvor er det fedt, du klikker ind på den her video og bare tænker, hvad handler det mon om? Det kan jeg slet ikke finde ud af. Det er min hjerne faktisk overhovedet ikke stor nok til at kunne finde ud af lige nu. Næ, du sidder sikkert og på din kontorstol eller seng og glor direkte ned i en LCD-skærm. Hvor jeg dukket op. Titulu, hej. Det er mig. Morten Laursen. Content creator. Musiker. TikToker. Komiker. Hvad fanden er jeg ikke efterhånden? Jeg er ikke glad. Det er jeg ikke. Fordi jeg har lanceret et helt nyt album, der er kommet ud i dag. Gud. Har jeg det? Og du har ikke hørt det. Du har slet ikke hørt det. Du har ikke engang været inde og lige snuse. Jamen, jeg har ikke nogen streaming. Det er på YouTube. Du kan finde det på YouTube. Prøv at se. Hej. Jeg skal ikke vise dig det. Det er din opgave. Du har slet ikke været inde og se albumet. Wow. Hold kæft, hvor er du et svin. Hvor burde du bare skydes? Du er så... Ej, hvor er du til at lukke op og skide i. Fuldstændig. Hold kæft, hvor er du grim. Og klam. Og mærkelig. Tænk, hvis nogen var ligesom dig. At jeg kunne blive ved. Hold op, hvor kunne jeg sige mange grimme ting om dig lige nu. Men det har jeg faktisk ikke tænkt mig. Fordi du er også smuk. Og du er dejlig. Og du er sød. Og du er venlig. Og du er lige præcis den person, man gerne vil have som nabo. Sådan en parcelhus der, med lige en hæk og sådan noget. Så lige over hækken og lige få en øl. Det er dig. Det er lige præcis dig. Lige dig, ja. Ja, du må gerne pege på dig selv. Det må du gerne. Jeg har givet dig lov. Det må du gerne. For det er dig, jeg taler om. Hold op, hvor er du dejlig. Men, er en betingelse på, hvordan du kan blive alle de ting, jeg lige har nævnt. Der er en betingelse på, hvordan du kan blive det, jeg lige har nævnt til dig. Det er okay, du behøver ikke spørge, hvad det er. Det skal jeg nok sige til dig. Jeg skal jo give lidt service, er det ikke rigtigt? Jo, det er det da. Du skal gå ind og lytte til mit album, der er kommet ud i dag. Det hedder Mit Liv Piker. Det handler om mit liv. Hold det op, gjorde du det? Hold da ikke til at gætte, nej. Ej, ja, hvad? Du kan finde det nede i beskrivelsen. Du kan også finde det, hvis du søger selv. Hvad skal jeg søge? Du skal søge det her. På Spotify, eller iTunes, eller YouTube, eller hvad end du er brugerven. Er det en aftale? Du vil da gerne være sød og dejlig og venlig, ved du ikke? Jo, du ved da så. Lad nu være med at lyve til dig selv. Hold nu op, hvor er det godt nok mærkeligt at gøre, hvis det er, at du gør det. Men det ved jeg ikke. Jeg er bare en spasser foran kamera, der sidder og taler til dig. Og du har lyttet til det hele nu. Tusind tak skal du have. Jeg elsker dig. Jeg håber, du får en rigtig dejlig weekend. Og hverdag efter. Og god ferie. Og godt liv. Jeg elsker dig.